Lige til det sidste var der usikkerhed om Arkens statstilskud, da finansloven skulle vedtages. Det endte med, at museet fik 6 millioner også i 1999. Vi har talt med Arkens direktør om museets økonomi og om udstillingerne i 1999. Christian Geter, hvad har det været det bedste for Arken i 1998, hvis du skal sige det? Ej, det vil jeg sige har været, at vi har været i stand til at fastholde det meget høje kvalitetsniveau. Det er jo det, der er det allervigtigste for et kunstmuseum. Det er at fortælle de besøgende noget, der er af betydning. Altså, vi vil jo ikke bare vise billeder, og så skal vores publikum sådan defilere forbi i brede rækker. Altså, vi vil jo fortælle noget, der skal være et indhold i besøget. Og at der har været så utrolig mange mennesker, op mod 200.000 mennesker, som har taget imod tilbuddet fra Arken om at få en oplevelse, som er anderledes. Vi har lavet lidt flere udstillinger, end vi havde planlagt. Vi synes, vi kunne rykke lidt rundt på økonomien, og vi havde sparet nogle steder, som gjorde, at der blev lidt luft nogle andre steder, så vi kunne gøre lidt mere for skolebørnene. Og det er jo altså i høj grad et område, som vi prioriterer. Hvad har så været det værste i 1998 for Arken? Det værste for Arken var nok lige den situation, hvor vi fik at vide, at Kulturministeriet ville skære ned på vores årlige bevillinger. Fordi så skulle vi jo til at tænke helt om. Men den situation blev altså ikke realiseret. Rent faktisk så blev det sådan, at vi fik fastholdt vores bevillinger fra Kulturministeriet. Og det er vi meget taknemmelige over. Det er altså et tilskud på 6 millioner. Gælder det så fra 1998, eller fra 1999, ja. Og så skal det forhandles igen? Ja, så er det jo det, at vi nu har indsendt en ansøgning til Kulturministeriet om statsanerkendelse. Hvis jeg kort skal fortælle, hvad statsanerkendelse går ud på, så er det et aftaleforhold, som et museum laver med staten. Og staten siger, vi anser, at I har en kunstsamling, som er umistelig for den danske kulturarv. Vi vil meget gerne have, at I passer på den samling i henhold til nogle bestemte regler. Hvis I gør det, så vil vi give jer nogle penge til at dække den udgift. Det er i virkeligheden det. Og vi gør det. Vi har en kunstsamling, og vi behandler den kunstsamling i henhold til museumsloven, som siger, at man skal indsamle, man skal registrere det, man indsamler. Det betyder, at man aldrig kan sælge kunstværkerne igen fra et museum. Man skal bevare dem, man skal sende dem til konservatorer, man skal også sørge for, at det ikke regner ned igennem loftet, og at der er lås på dørene om aftenen og sådan noget. Det er også en bevaringsside, sikring, ikke? Og så skal man forske. Man skal have en forskningsforpligtelse, og den forskning, som man udvikler, den skal formidles. Og det sker jo netop i udstillingerne. Så derfor vi laver forskningsbaserede udstillinger, og det er en del af forpligtelsen i forhold til en statsanerkendelse. Er det den her statsanerkendelse, der gør for andre museer, at vi ikke hører så meget om deres økonomiske problemer? Ja, det må man sige. Altså, de andre museer, de gamle museer, som er statsanerkendte, de får det der tilskud fast fra staten. Men er det her statstilskud, og så plus den person, der kommer fra amtet og fra andre bidragsydere, er det nok til at drive så stort et museum som Arken? Knap nok, men der må vi altså også ud og have fat i sponsorer. Og det har vi hele tiden. Vi skaffer faktisk nogle millioner om året fra sponsorer. Det er ikke så meget penge direkte, men det man kan gøre, det er at sige til dem, I kan ikke give os nogen penge, men tjenesteydelser. Reklame, gratis reklame på busser eller... Vi har et fantastisk samarbejde med S-tog, som stiller en masse reklameplads til rådighed for os. De skal i og for sig ikke have penge op af lommen. Vi skal selvfølgelig betale reklamematerialet, men S-toget får jo altså en ekstra dimension til rejsen. Det vil sige, at jeres program for 1999 med hensyn til udstillingen, det ligger så også fast nu på baggrund af det her. Ja. Kan du løfte lidt af sløret for det? Det kan jeg sagtens. Vi skal nu her omkring 1. februar, 30. januar, som er en lørdag, der lukker vi en stor udstilling op med europæisk popkunst, sat ind i en amerikansk ramme. Og der kommer Warhol og Rauschenberg og alle de, og Dine, de store amerikanere, og så viser vi, hvordan
påvirkningen fra USA blev taget op i Europa i 60'erne. Så der kommer altså en masse europæiske popkunstbilleder her på arken. Vi har lavet et stort lydtapet, hvor man altså kan høre, hvordan lød 60'erne. Både med Kennedy, Ich bin ein Berliner i Berlin, ikke? Martin Luther King, Beatles, Rolling Stones, Doors, you name them, we've got them, ikke? Der kommer det der store lydtapet. Vi etablerer i og for sig en sammenhæng, en 60'er sammenhæng. Og i kunstakten bliver en stor udstilling også af kunst fra 60'erne, som hedder Fluxus, som var en meget sådan oprørsk, avantgardistisk kunstretning. Som dem, der smadrede musikinstrumenter. De smadrede musikinstrumenter, lige præcis rigtigt. Jeg tror du, den er blevet mere stueren i dag, nu den er kommet på museum også? Ja, men den er stadigvæk provokerende. Det må man nok sige. Altså, der er nogen, der vil sige, at skal det være kunst, ikke? Men det skal det altså heller ikke på de klassiske præmisser. Faktisk er det ment som antikunst. Fordi man synes, at den klassiske kunst, det vi normalt betragter som kunst, ligesom har udlevet sig selv. Det er så foråret. Har I også nogle planer for resten af året? Ja, det har vi. Hen over sommeren viser vi en stor udstilling, så prøver vi ligesom at sige de store amerikanske mestre. Nu er vi fokuseret på den europæiske pop i foråret, og så sige, hvad var det egentlig, der skete i USA. Der har vi i hele det her rum, i Arkens store udstillingsrum, som jo er højt til loftet og mange meter vægge, der viser vi Roy Lichtenstein. Kæmpe store serigrafier af Roy Lichtenstein. Det var ham, der lavede kunstværker over tegneserier. Og sådan fortalte noget om, at de, man kan sige, de meget fornemme mennesker vil sige, ja, det almindelige menneske, som sådan bliver rørt over et lille barn, der står og græder og sådan noget der, det er jo en banal følelse. Vi skal have de store, edle følelser og de meget gennemtænkte intellektuelle og sådan noget der. Og han siger så, ja, men i virkeligheden, vi har jo alle sammen følelser. Og den ene måde at føle på er vel ikke bedre end den anden. Hen over efteråret, der arbejder vi, når jeg trækker lidt på det, så er det fordi, vi er i forhandlinger om at lave en stor udstilling med Salvador Dalí. Men ikke så meget det, man kender. Også en hel del malerier, en lang række serigrafier, men også nogle af hans møbler. Meget af hans arbejder i glas. En hel del af hans skulpturer. En skulptur, den er 7 meter høj, og den skal vi se, om vi kan få ind her i det her rum. Det er eneste sted, det kan stå i huset. Ikke? Mange skulpturer. Ja, jeg har sagt møbler. Hvis vi får det på plads, så får vi også et maleri. Det største maleri, der lige nogensinde er lavet, som er 20 meter langt og 5,5 meter højt. Vi har ikke en væg her, der er 20 meter lang. Så vi kommer til at stille på skrå, formodentlig i det her rum. Ikke? Med nogle enorme skulpturer, nogle enorme malerier og masser. Også nogle af hans smykker og altså virkelig komme rundt om den der meget kitsch-agtige Salvador Dalí.